Hej, jeg hedder Lene. Jeg kommer fra Stoffersy i Skanderborg. Jeg sidder her med en masse fine små dele klippet ud, og det skulle gerne blive til et par hipsters. Hipsters er jo de her søde børneunderbukser. Om det er til pige eller dreng, det vil jeg ikke blande mig i. Men i dag har vi valgt en farve, som jeg ved mange piger kan lide. Det er Minikrea, der har lavet mønstret, og der er altså heldigvis forskellige udgaver af forskellige snit på trusser og underbukser og hipsters. Det jeg har gjort på forhånd, det er, at jeg har tegnet mønstret op efter angivelserne her, og mønstret er inklusiv sømmerum. Så man har lagt mønstret på, og så klippet lige efter kanterne. Og der er vist nogle små hak, der indikerer sømmerummene. Og så er der også en fin linje heroppe i toppen, hvor elastikken skal syes på, som er god lige at markere op. Jeg markerer her med min friktion pen kul sort her på, men den forsvinder, når vi stryger. Og det er også bare en linje, hvor elastikken skal lægges til. Så er der en lille ops på, at her på bagstykket er der lille B, og på forstykket er der lille A. Og det er så vigtigt, at vi får vendt denne her, det her lille mellemstykke, så det passer med A og B. Og det her lille stykke skal klippes til fold, og det skal vi bruge to stykker af. Så de ligger her. Lad os sætte i gang med at få det syet sammen. Så starter jeg her. Det er mit bagstykke, og jeg har nu ret siden opad. Så tager jeg et skridtstykke og lægger ret mod ret, og jeg har B og B. Og den skal syes på her fra side til side. Så skal vi lægge skridtstykket på bagsiden, ret mod vrang. Så her har vi ret siden. Så vi har simpelthen sådan en sandwich af et skridtstykke, et bagstykke og et skridtstykke. Og de sømme dem samler jeg lige her. Så er jeg over på symaskinen. Jeg har valgt en god polyester sytråd. Jeg har en 70'er jersey nål i. Og så har jeg sat min overlockfod på her på symaskinen. I dag har jeg valgt udelukkende at sy på symaskinen. Jeg kunne sagtens sy de her sømme på en overlocker. Proceduren i at sy hipsterne er det samme, om du vælger at sy dem på overlocker eller på symaskinen. Og så har jeg valgt den klassiske stræksøm, som er lige i venstre side, og har det her skrå ben ud til siden. Det er jo sådan en søm, der kører frem og tilbage, så der er ingen grund til at hæfte. Det ligger ligesom i sømmen, fordi den laver de der dobbelte sting. Så skal jeg så have de her tre buer til at passe sammen, så jeg syr simpelthen små bidder i gangen, fordi vi har en bue, der runder den vej, og vi har en bue, der runder den anden vej. Så vi drejer her lige så stille stykket, ikke? Jeg hen til enden. Og så er den nu overlocket sammen. Det ligger fint ud til kanten, og jeg har en super elastisk søm. Og når jeg vipper op her, sådan der, så har vi ret siden, og her har vi den inde på vrangsiden. Sådan her. Så har vi nu bagstykket her med skridtstykket, og det ligger jo dobbelt.
Så skal vi have forstykket syet på, og jeg har mit A her, og jeg har mit A her. Og så ligger jeg det ret mod ret, altså jeg har retten opad her. Ret mod ret. Og så tager jeg fat i det øverste skridtstykke her. Og jeg sætter lige en klemme i, bare for at holde de to lag sammen. Så skal jeg lige rulle en lille burrito her. Så ruller jeg lige det her sammen, og så fanger jeg skridtstykket sådan, og vipper over her. Så nu har jeg det hele herinde i, rullet ind imellem. Og så ligger de her to, tre lag nu med skridtstyk, forstyk og et skridtstyk mere. Og så syr jeg sammen på samme måde, som jeg gjorde i bagstykket. Så er vi ved at være rundt. Og så har vi en fin sammensyning her. Hvis man får en søm, der buler og vulker, når man syr sammen, så husk, at du på rigtig mange maskiner kan løsne trykfodstrykket, så maskinen ikke maser stofferne så hårdt sammen. Men nu har vi denne her mærkelige tingest her. Og så skal vi lige have det her kringet ud, så jeg triller lige rundt sådan her. Så kommer der en fin forbuks med skridtstykke og bagbuks. Og lukket af her på indersiden også. Så skal vi sy nogle små sidesømme, så vi lægger det nu ret mod ret. Og så er det sidesømmene her i hver side, der skal sammensys. Her, og det samme over i den anden side. Så fik jeg syet de to sidesømme. Så nu hænger buksen fint sammen her. Sådan her. Og så skal vi lige forberede elastikken. Jeg har målt elastikken ud efter den øverste kant her, at der lige er lige et par centimeter mindre, og der ryger lige et par centimeter mere, når vi syr den sammen. Så jeg lige får et let stræk. Den skal ikke strækkes alt for meget. Det skal ikke blive til rynker. Men for lige at få kanterne fine her, så zigzagger jeg lige ud over kanterne. Og jeg beholder min trykfod på til den, jeg syede overlocken med. Og her kan man selvfølgelig også vælge at overlocke. Så fik jeg zigzagget enderne, så de er fine her. Og så syr jeg lige elastikken sammen ret mod ret. Vigtigt at få hæftet godt i top og bund. Sådan der. Og i toppen, øverst i elastikken, nu er den her med et motiv, som skal vende rigtigt. Der giver jeg den lige en lille stikning her nede i bunden. Der gør vi det, når vi syr den på buksen. Men det er for lige at holde sømmerummet fladt, så ikke det kommer til at ligge og genere. Så bare lige en lille tur her frem og tilbage. Sådan der, så er den holdt fast. Så er elastikken syet sammen, og så skal vi have gjort den klar. Vi skal have givet den nogle punkter, så vi kan få den syet på trussen her. Og jeg har min sammensyning, så der folder jeg. Og så sætter jeg en markering halvvejs. Og så lægger jeg den på sammensyningen.
Og så laver jeg den kvarte. Så vi får tre punkter, og så har vi sammensyningen. Og det samme gør vi her på buksen. Og der skal vi altså tegne nede ved vores påsyningslinje. Hernede sætter jeg markeringen. Og så folder vi her. Og så har vi markeringen her. Så det er altså ikke sømmen, der er markeringen. Den er lidt forskudt om på forstykket, den søm. Sådan der. Og selvom ikke det er så lang turen rundt, så hjælper de der markeringer altså til, at man får elastikken fordelt lige. Så skal jeg lige have monteret med tvillingenål. Så er jeg klar til at montere tvillingenålen. Jeg har valgt en 2,5 mm, det er den afstand, der er imellem nålene. Og det er en til strikstoffer. Så går jeg lige ind og fortæller maskinen her, at jeg sætter en tvillingenål i 2,5 mm. Det kan man på mange maskiner i dag. Og det hjælper lige til, at jeg ikke kommer til at vælge en mulighed, så jeg syr ud i min trykfod eller min stingplade. Så har jeg spolet en elastisk undertråd. Det er den her Sea Flock. Den er mere elastisk. Har lige sådan en lille smule evne, som gør, at den ligger flot i tvillingenål, men også følger godt med elastikken. Og den skal bare i undertråden. Og så den undertråd, almindelige undertråd, jeg har, den bruger jeg som min anden tråd her og tråder ned. Sådan her. Og så skal vi lige have monteret nålen. Jeg behøver ikke at sno dem alt for meget. De skal nok finde ud af at sno sig selv. Og hvis nogen synes, jeg er god til at tråde nålen, så en stor del ligger i at bruge en god kvalitet sytråd, fordi den er ikke blød eller flosset, når man klipper den. Den ligger så fint i snittet, og så er det faktisk meget nemmere at tråde nålen. Sådan der, så nu har vi 2,5 tvillingenål i. Vi har Sea Flock elastisk undertråd i og almindelig polyestersytråd i nålene. Jeg sætter lige stinglængden op på 3 mm, og så løsner jeg lige min trådspænding. Det har man måske et hjul, man skal dreje på her. Fordi der nu ligger to tråde inde i spændingsskiverne, så får det lige sømmen til at flyde lidt mere ud. Jeg har mig lige en prøve her, så jeg lige kan tjekke, at sømmen ser fin ud. Jeg bruger for øvrigt heller ikke mit afklip, når jeg har tvillingenål i. Den ligger her. Super fin. Og med den her fine lille zigzag på bagsiden. Så lægger jeg elastikken ind, så jeg har min sammensyning midt bag. Og jeg skal altså lægge den helt ned til stregen her. Det her er ligesom sådan et styr til, at det kan være forskelligt, hvor bred ens elastik er. Så vi syr elastikken på nede ved stregen, og så klipper vi stoffet af bagefter. Så derfor er det ikke afhængigt af, om det er en 2 cm eller 4 cm. Vi skal simpelthen bare lægge elastikken ned til stregen.
Så den sætter jeg lige fast her med en klemme. Og så har jeg min streg midt for. Og jeg har min streg midt for. Og vi har en her i siden. Og vi har en her i siden. Så alle fire punkter lige bliver hæftet fast her. Og så starter jeg heromme ved sammensyningen. Jeg skal lige trække den op. Der har jeg markeringen. Sådan der. Og så skal de to nåle være lige i kanten af elastikken. Sådan her. Og så har jeg de her elastikmarkeringer, jeg følger lige så stille hen imod. Ja. Og der er altså meget lidt stræk i elastikken. Det er kun ganske lidt. Men jeg tager lige fat om på bagsiden, sådan at jeg ligesom holder lidt ud i elastikken. At jeg har et flow, jeg ikke bare trækker elastikken ind imod mig selv. Trækker jeg markeringen hen til markeringen, så er fat her bagved. Og det er klart, jo mindre størrelse man syr, jo mindre plads er der at gøre med. Jo større størrelse, jo nemmere bliver det at komme rundt her. Så sådan kører jeg hele vejen rundt i den øverste kant. Så kom jeg rundt her med tvillingenålen, og det vil sige, at jeg har et godt bredt tag på elastikken her, og her på bagsiden har vi en fin lille zigzag i det her elastiske cirfloktråd. Så skal vi lige have klippet sømmen ned, så jeg tager lige her min applikationssaks, lægger pladen ned imod elastikken, og så klipper jeg sømmen helt tæt ned til. Så kom elastikken på, og den sidder fint her med sømmerummet klippet ned nu. God elasticitet. Og nu skal vi have benene lagt op. Og lige her inde i skridtstykket har vi mange lag at holde styr på, eller i hvert fald to lag, der kan rulle. Så jeg giver den bare lige en kant søm her, for at de to lag hænger sammen. Så det er bare helt ude i kanten, for lige at få lagene til at følge sig, når vi skal bukke dem ind. Så det gør jeg lige begge sider. Så nu er vi sikre på, at de to lag her, de følges ad. Og så er det bare en centimeters ombuk, vi skal lave på de her benkanter. Klipper lige alle de her tjavser væk. Vi driller undervejs. Sådan her. Og jeg skal så bukke den her centimeter rundt. Man kan godt vælge at sætte klips rundt, hvis man synes, det er rarest at styre. Det er en lille runding, så det kan faktisk genere mere, synes jeg, med alle de dimser, der sidder, end at bare bukke stille og roligt en centimeter hele vejen rundt. Jeg starter lige her bag ved sidesømmen. Jeg starter ikke op på sømmerummet. Jeg giver lige symaskinen muligheden for at komme godt i gang her. Og så er det simpelthen lige at vende om og kigge, at jeg har en centimeter. Og er man i tvivl om det, jamen så er det jo muligheden at tegne sømmerummet op først, så man har en kant at køre efter. Og så kører vi simpelthen rundt her i hele buen. Kommer jeg hernede i skridtstykket.
lige hen over det høje punkt her. Sådan. Der er jo lige nogle ekstra lag i sømmerum der, hvor skridtstykket er dobbelt. Kunne også være en mulighed, og det viste også i mønstret, at man kunne sy en lille blonde i stik, hvis man synes, det kunne være fint. Så er det også rundt i sømmen her, man syr blonde elastikken på. Lige så stille og roligt hen over de tykke punkter. Og så nærmer jeg mig startpunktet heroppe. Og jeg kører bare lige sådan en god centimeter henover. Sådan. Et lille hæft. Og så har vi syet rundt om det første ben. Så fik jeg syet rundt her. Og det gør jeg ligeledes på det andet bukseben. Så kom jeg rundt i begge ben. Og hvis der nu ligesom her lige er et sted, hvor har lidt for meget sømmerum, der hænger og flagrer, jamen så er applikationsaksen utrolig god til lige at klippe til, hvor jeg kun klipper i det, jeg skal klippe af, og ikke ned i trussen. Og så lige op og forbi strygejern til et lille pres her og der, og så forsvinder alle de små sorte markeringer, der kan være. Og så har vi altså et par super fine, gode, elastiske underbukser. Her har jeg klippet 25 cm af, og med lidt god vilje i de små størrelser. I nogle bredder jersey kan man få to par på 25 cm. Men ellers er det jo bare at fylde ud, fordi delen er meget små, så klipper man toppen til osv., så kan man udnytte stoffet rigtig godt i de her små fine størrelser. God fornøjelse med projektet.